for at kunne præsentere den næste taler. Direkte importeret fra Fyn, med arbejdsplads på Christiansborg, født på Ture, og jeg mener også at huske, at Trine, hun har æriske aner, så det er helt rigtigt i slet. Velkommen til dig, Trine. Vi glæder os til at høre, hvad du har med til os i dag. Tak for det, og tak fordi jeg måtte komme her i dag. Det har jeg glædet mig rigtig meget til. Ikke mindst fordi, at det er den sidste tale i en lang række i dag, og så kan jeg jo rigtig nyde at være sammen med alle jer. Jeg har jo hørt, at det her med 1. maj, det handler om fløjter. Så derfor blev jeg også lidt skuffet, da jeg kom herover og ikke blev mødt af en stor fløjteprotest. Så jeg har taget min egen fløjte med, og jeg vil starte med at spille, når jeg ser et rødt flag smælde på blokfløjte. Ej, jeg tror, jeg holder mig til talen i stedet for. Kære alle sammen, vinteren i dansk politik, den har været lang, og den har været hård. Ikke mindst på øerne, hvor vi for alvor har oplevet, at alt for mange har mistet deres job og oplevet en usikkerhed omkring fremtiden. Men de seneste dage har vi set, hvordan solen den kan bryde frem efter en lang vinter. Hvordan solen kan bryde igennem skyerne og bringe varme og bringe lys igennem sprækkerne. Sådan er det også i politik. Her ved 1. maj i år, der kan vi for alvor konstatere, at vi går imod lysere tider. Alene i dag er der kommet nye beskæftigelsestal, der viser, at fra februar til marts måned er der blevet 4.000 færre ledige. Der skabes igen jobs, og færre bliver fyret. Lige siden Socialdemokraterne blev stiftet i 1871, der har vi kæmpet for tryghed til danskerne. Samfundet har ændret sig rigtig meget siden Pio og kammeraterne, og de kæmpede for tryghed for danskerne. Men kampen er stadigvæk den samme. Og må jeg ikke gøre det fuldstændig klart, så klart at det ikke er til at misforstå. Den kamp, vi kæmper, den er langt fra slut endnu. Og det er jo derfor, vi er samlet her i dag på Arbejdernes Internationale Kampdag. Vi har ikke glemt, hvad vi kom af. Vi har ikke mistet jordforbindelsen, som onde tunger og medierne af og til påstår. Vi bruger ikke mere tid på at bekæmpe hinanden, end på at skabe politiske resultater. Nej, vi kæmper for frihed, lighed og fællesskab, også selvom at det er en svær tid. Jeg vil godt tage jer alle sammen med på en tidsrejse. Vi skal lidt tilbage i tiden. Ikke mange år. Prøv at tænke 3 år tilbage. Der var vi også samlet på Arbejdernes Internationale Kampdag. På det tidspunkt, der havde vi en storsvedende finansminister. Han påstod, at arbejdsløse var dovne mennesker, der bare skulle piskes lidt hårdere, så skulle de nok finde sig et job. Vi havde en undervisningsminister fra Venstre, der overhovedet ikke foretog sig noget som helst for at få de alt for mange børn og unge, der ikke lærte at læse og skrive og regne, til at komme med. Vi havde en konservativ socialminister, der var fløjtende ligeglad med, at stadig flere familier måtte gå fra hus og hjem. Den daværende justitsminister havde lige netop sænket den kriminelle lavalder til 14 år, så børn blev sat i fængsel sammen med hårdkogte kriminelle. Og Venstres beskæftigelsesminister, ja, hun valgte på foranledning af Dansk Folkeparti at forringe dagpengene markant. Og det stoppede jo ikke ved de politiske holdninger. Hver eneste dag tabte Danmark arbejdspladser, uden nye blev skabt. Alt for mange danske mænd og kvinder blev arbejdsløse. Alt for mange havde en mor, en far, en søster, bror eller et barn, der ikke fik et job. Og igennem samtlige 10 år, hvor VKO havde magten og ansvaret her i Danmark, jamen der blev der ikke lanceret så meget som et eneste initiativ for at bekæmpe underbetalt arbejdskraft. Kan I huske det? Det var situationen i Danmark for bare 3 år siden. Jeg kan godt huske det, og jeg vil bestemt ikke tilbage til den tid, og jeg vil slet ikke tilbage til den politik. Kære alle sammen, det er ikke let at tage ansvar,
for Danmark. Slet ikke midt i en krisetid, hvor vi skal have rettet op på skaderne efter 10 års konstant modstand mod vores fællesskab. Vi socialdemokrater har sammen med fagbevægelsen taget udfordringen op. Det er på trods af et meget svært parlamentarisk grundlag, og jeg skal hilse at sige, at når man er inde i Folketinget, så oplever man, hvor svært det er at lave aftaler med de partier, der ellers burde støtte os. Vi skal konstant lave kompromiser for at få et flertal for vores politik. Men selvom at det er svært, så løfter vi ansvaret. Og ansvarlighed, det er netop, hvad der kendetegner vores fælles arbejderbevægelse. Selv i modvind tramper vi i pedalerne. Sådan har det altid været for vores arbejderbevægelse. Nogen vil kalde det selvpineri, det her med at trampe i pedalerne, selvom der er modvind. Andre, de vil give op. Og ja, nogen, de vil vende cyklen om, bare for at få lov til at køre i medvind. Men kære venner, nægter man at cykle i modvind, så kommer man aldrig i mål.